Hej, mit navn er Mads Heitmann. Jeg har skrevet bogen Karibisk Rom, og så har jeg rombloggen romhatten.dk. I dag der skal vi blindsmage billig mørk rom. Mørk rom er selvfølgelig en spiritus lavet på sukkerrør. Det er alt rom, og når det så er mørkt, jamen så er det enten fordi det har fået lov til at ligge på de her egetræs tynder, eller også så er det fordi det er tilsat karamelfarve, som kun giver farve. Det giver ikke noget sødme eller smag. Vi skal blindsmage på en håndfuld billige mørke rom under 100 kroner, og så skal vi smage på en enkelt, som er kastet ind i ligningen et eller andet sted, som lige holder niveauet højere. Den dyreste rom, jeg har smagt, kostede 156.000, tror jeg. 156.000. Og så fik man også en halv liter. Det skal vi ikke smage på i dag. Desværre. Tak for det. Farven ser jo relativt naturlig ud. Duften er tør. Tørre frugter, det er sådan lidt tør aprikos. Der er desværre en lidt stikkende alkohol i det. Det er lidt det, jeg havde forventet. Lidt spritet, som mange ville sige, ikke? Lad os prøve at smage på det. Ja. En lille smule sukker og sødme på det. Altså, det er ikke noget, man skal piske en stemning op omkring. Overhovedet. Jeg synes, vi skal lægge den på en toer. Vi kan gøre det bedre, det tror jeg helt klart. Eller duften er meget, meget præget af vanilje. Altså sådan virkelig en vaniljebombe. Den dufter meget, meget sødt i forhold til den foregående. Så det kan godt være, at smagen måske ikke nødvendigvis er sød, men duften, den er altså, den råber og skriger på sådan søde vaniljedesserter for eksempel. Prøv at se, om der ikke er noget mere i smagen. Klart sukker og sødme her også. Altså der er blevet tilsat noget sukker til det her. En okay balance, men altså et ligegyldigt glas rom, hvis du spørger mig, i hvert fald at indtage rent, så kan det godt være, at den gør sig lidt bedre i cola måske, men som vi står og tester det her, og det skal vi jo gøre, det er jo den måde, vi bedst kan teste på, ved at teste det rent, så det er ikke noget, som jeg går amok over. 2 point! Tak for det. Og som vi nok kan se her, i forhold til det forrige, altså en koloenorm forskel på farve. Jeg ved jo ikke, om det her det er en af, om det er den dyre. Men umiddelbart, så kunne den godt ligne noget, den ikke er. Det er jo ikke sådan her, spiritus kommer til at se ud naturligt efter ganske få år på et egetræsfad. Så det vidner om, at der er tilsat noget karamelfarve. Klar karamel, der er nærmest også sådan lidt rosinagtige elementer i det. Der er masser af sødme på, men lad os prøve at smage det. Altså hvis jeg skulle svare lige nu, så ville jeg ikke sige, der er nok ikke særlig meget sukker tilsat, hvis der overhovedet er noget. Den har en relativt tør udgang, men sødmemæssige duftassociationer har den. Det kunne godt være, at det her det faktisk var den dyre. I og med, at den er tør og mørk, så kunne det egentlig godt vidne om, at det her det rent faktisk var en ældre rom, som rent faktisk havde fået noget farve og noget alder. 7-8 år gammel kubansk rom måske. Okay. Jeg synes faktisk, det er et fint glas, det her. Den skal have, det skal have 4 stjerner. Er det rigtigt? Ja. Ja, spændende. Altså, Jon, skal der være overfladespænding på næste gang, eller hvad? Prøver du at drikke mig fuld? Intetsigende sprit. Ikke sådan de store, fadbårede aromaer. Der er hverken en kraftig vanilje eller sådan en tropisk frugt. Der er ikke rigtig noget karamel heller. Altså, det er ligesom om, at det her det er bare hvid rom, der er blevet hældt karamelfarve i. Men lad os prøve at se. Det kan jo være, at der sker noget, når vi smager. Fy for satan. Det er jo bare sukkervand, det her. Altså, det er jo sådan, det er jo min fordom, det her. Tag noget helt vildt billigt hvid rom, smid noget farve i, og så vælte det til med sukker, så man ikke rigtig kan smage, at det egentlig bare er umodnet spiritus. En stjerne. Endnu en gang en tilforladelig farve, der ikke forsøger at være noget, den ikke er. Duften til gengæld, den er ganske ækel, synes jeg. Appelsinlikør. Jeg ved ikke, hvornår fanden det er blevet en ting, man gør inden for rom. Smagen er ikke så gennemsyret af det, som duften er, men den er der stadigvæk. Appelsin hører ikke til i rom, og jeg ved ikke, hvordan det er kommet deri, jeg vil heller ikke vide det, men en stjerne. Okay. Ej, nu stopper det altså. Fuldstændig aparte, det dufter sådan noget juleslik. Det skal det ikke. Fuldstændig håbløst det her. Det dufter dårligt, mand. Mm. Kan man give -1 eller 0? Ultrasyntetisk, altså det er virkelig, jeg vil ikke engang kalde det rom, spiritus. Hvad tror du det er? Jeg tror det er Captain Morgan Spice Gold, men altså, det er det. Men den bør jo ikke være her i, fordi Nej. Det er jo ret beset ikke rom, men sjovt den er med, ja, det er fedt du har taget den med. Godt. Nej, det var simpelthen den jeg valgte at baller op på,
For jeg ved ikke, hvor mange stjerner. Hold kæft, mand. Den havde egentlig en sødme, som var meget naturlig, og det havde jeg ikke forventet. Jeg har før set den her. Ja, det er den mørkeste, den er som, jamen det er fordi, at der er væltet karamelfarve i. Altså, selvom jeg gættede på, at det rent faktisk var en 7-8 år gammel kubansk rom, så kan man blive taget på sengen. Der var en kubansk rom imellem. Spændende. Hvad var det? Ja. Jamen det er jeg egentlig meget godt tilfreds med, at jeg ikke giver sådan vanvittigt mange point. En kubansk rom, som er alt det kubansk rom ikke rigtig er, synes jeg. Den er for sød, og den er for parfumeret. I blindsmagningen i dag, jamen der var det altså Star of the Sea. For det var en rom med lidt mere krydderi, og den havde sådan lidt mere fadpræg. Og på den måde så kommer du ikke til at gå galt i byen, når du skal i Kvickly eller en eller anden Coop butik. Det er sgu fint produkt til prisen det her, altså det må jeg sige. Jeg skammer mig ikke over at have sat den her på en 4. Fint. Kør med det.